Min næste gæst var 18 år gammel og på rejse i Venezuela, da han fandt ud af, hvad han skulle lave. I torsdags vandt han ikke færre end 5 priser for sit arbejde, herunder titlen som årets pressefotograf. Her kommer Mads Nielsen. God aften, Mads, og velkommen til. Tag os tilbage til Libyen sidste forår. Hvorfor tog du derned? Det hele verden kogte, hele Mellemøsten kogte, Nordafrika kogte, og det skulle jeg da være vidne til. Det skulle min læser være vidne til. Så du tager derned og tager blandt andet det billede, vi ser her. Hvem er det? Han hedder Hussein Hassan. Han var en af de allerførste, som tog kampen op mod Gaddafi-regimet. Det vil altså sige på et tidspunkt, hvor at den malige holdning, det er at blive derhjemme og holde sin mund, så tager han kampen op, og sammen med en gruppe andre, ikke særlig mange mennesker, der stormer de den lokale politistation, en by, der hedder Tobruk, og han bliver ramt i hovedet af et projektil. Og ved du alt det om ham, da du tager billedet? Ja, det ved jeg, for nogle af hans pårørende er omkring, der er læger omkring, det er taget på et hospital i byen Tobruk, og de forklarer mig det her, de fortæller mig om, hvem han er, for han er selv dødeligt såret, han ligger bevægelsesløs. Hvilken forskel gør det for dem, der ser billedet og måske ser på det i 2 sekunder, hvad historien er, hvem han er? Så det er altafgørende, fordi hvis man skal gøre revolutionen i Libyen nærværende for danskerne, så skal man nemlig nedbryde det, så det ikke bare bliver endnu et offer, men så han kommer til at hedde Hussein, og man kommer til at høre hans historie, og måske få en fornemmelse for den indignation og den idealisme, han havde, da han løb mod den her politistation. Så det er det, jeg prøver, og det er også derfor, jeg håber, at vi kigge mere end 2 sekunder på billedet. Men hele den historie, kan man se den i billedet? Altså kan man se din research, kan man se de spørgsmål, du har stillet, kan man se de overvejelser, du har gjort, når man kigger på billedet i avisen? Det håber jeg ikke. Jeg håber bare, man ser billedet, og så mærker man det. For det er det, min opgave er. Min opgave er ikke, at man skal tænke over, hvordan jeg har gjort det, men klart, hele historien og konteksten bag, den håber jeg, at man forstår. Og det opererer jo også sammen med en artikel, og der er billedtekst, der er mange ting. Næste billede, også Libyen. Hvad er det, vi ser her? Det er... Du skal forestille dig, at du har ligget nede i en kælder og i en by, der er blevet bombarderet i ugevis. Hvis du gik uden for en dør, vil du blive skudt. Der var så højt stressniveau, at kvinderne fik spontane aborter. Byen hed Agdabia og var besat af Gaddafis styrker. Lige pludselig kommer oprørerne ind, og for første gang kan folk gå udenfor, og der er stadigvæk ild i tanken, der rykker ind, og en lokal mand, han hopper op på den her tank og takker Gud. Og den forløselse, den fornemmelse af frihed, håber jeg, at billedet symboliserer. Du er lige kommet tilbage fra Libyen. Hvad er der sket i landet på det sidste år, for du var der sidste år til det? Ja, der er sket rigtig mange ting. For det første kan man gå rundt og bare snakke lidt mere roligt med folk, og alle folk er ikke helt op og køre, og der er næsten ikke skudsalver i byen, og så videre, og så videre. Men der er også sket nogle ting, der er også sket nogle overgreb fra oprørerne, som ellers påstod, at de kæmpede for frihed, som jeg besøgte blandt andet en spøgelsesby, hvor de har fordrevet 30.000 mennesker, som først støttede Gaddafi. Dem har oprørerne så fordrevet nu, og på den måde også begået forbrydelser, og det prøver jeg så også at dokumentere fra begge sider. Ikke? Du har sagt, at det er ikke nødvendigvis vigtigt at være der lige når tingene sker. Det er ikke nødvendigvis vigtigt at være der samme dag, som en eller anden dramatisk begivenhed finder sted. Det handler om, hvordan de mennesker, der er på stedet, har det, når man kommer. Hvad mener du med det? Siger det ikke sig selv? Jeg tror, at fotograf, der er mange forskellige roller, ikke også? Der er dem, der kommer allerførst ind, og det vil man også ofte gerne, og det billedet her med tanken er jo også et udtryk for, at man er der ret hurtigt. Andre gange kommer du lidt senere, og blandt andet den tur, jeg var i Libyen nu her, det er jo lang tid siden, det er overstået, kan man sige, ikke? Men så må man kunne noget andet, og man kan, og det fotografiet er rigtig godt til det, til at komme med en fordybelse og en ro. Så når hele den her nyhedsstrøm, den vælter over ørerne på en, så kommer man og siger, hvad er det lige, der foregår her? Og ikke bare, hvad er det, der sker, men hvordan føles det? Så når du var i Libyen nu, altså et år efter, at revolutionen fandt sted og krigen startede, hvad så? Er det et håbefuldt sted nu på en måde, som det ikke var sidste år? Ja, helt klart, det vil jeg sige. Der er ingen tvivl om, der er mange, der er skuffet, og jeg mener, det er dybt forfærdeligt at se, at der er 30.000 mennesker, for eksempel er drevet på flugt, og mange af dem blev dræbt, og Human Rights Watch har kritiseret dem ret hårdt. Men overordnet set, der fornemmer jeg håb, jeg fornemmer initiativ, jeg ser forretninger, der åbner igen. Så jeg håber det bedste for dem, men det er klart, at fremtiden ligger i deres egen hænder. Det er ikke min opgave.
Og hvorfor er det, at der er brug for at sende pressefotografer ud med dyre kameraer, som skal på lange ture for at lave den her type billeder i en tid, hvor man har Twitter, alle har en mobiltelefon, alle kan tage deres egne billeder, så hvis man går på nettet, kan man i løbet af 5 minutter finde fotos fra en hvilken som helst begivenhed. Hvorfor er der en rolle stadigvæk for pressefotografer? Ja, der er flere årsager, ikke? Men altså, jeg tror selvom, at der er så mange, der render rundt med mobiltelefoner, og det synes jeg virkelig er en god idé. Der er nogle fotografer, der er lidt bange for det. De tager vores arbejde og sådan noget. Jeg synes, det er en fantastisk idé. Det er virkelig godt for demokratiet. Det vi kan, kort fortalt, hvis virkeligheden er her, ja, og læserne er her, så i den fotografiske proces går der en masse ting tabt. Fordi et fotografiapparat kan ikke opfange alting. Jo bedre en fotograf du er, jo mere kan du bringe det sammen. Så folk, når de ser billedet, så føler de selv, de er der. Hvor mange kender ikke den situation, man tager et eller andet billede, og så kigger man på det bagefter, og det afspejler overhovedet ikke den fantastiske stemning, der var en eller anden sommeraften, vel? Så det er mit job, fordi jeg kan nogle ting, og så kan jeg bringe de her ting sammen, ikke? Det andet er en troværdighed, fordi at du kan regne med, at mine billeder er ikke opstillet. Jeg beder ikke ham her mand gå derop. Kan du ikke lige rejse hænderne? Kan du ikke lige gøre det igen? Vil du ikke lige have en tiger for at løbe hen ad den her vej? Og jeg går heller ikke ind og manipulerer det. Jeg går ikke ind og sætter 2 billeder sammen. Og det kan du ikke regne med, når du ser billeder fra Syrien. Jeg har ikke en eller anden partipolitisk agenda, og der håber min avis vil fyre mig, hvis det er, at jeg manipulerer på den måde, og det kan jeg garantere for. Så hvor mange billeder har du, når du kommer hjem fra reportagedagen? Hvor mange billeder har du af manden på vej op på tanken og ned af tanken? Er der kun det billede, eller har du en serie, hvor du så har fulgt over flere minutter på den arbejde? Ja, ofte har jeg ret mange billeder. Ja. Nu er en lidt presset situation her, fordi en tank med ild i er lidt som en rørbombe. Den kan eksplodere, så du skal ikke stå der for lang tid. Så du går ind, og så går du ud igen. Ja, så der er kun det billede? Der er ikke kun det billede, der er 2-3 andre billeder, 4 andre billeder. Eller sådan. Men der er et, der er godt. Der er et, der er et symbol. Resten, de er okay, men de har ikke den kvalitet. Og ved du, da du tager billedet, det her bliver godt? Ja. Altid? Nej. Der er vi i Norge. Der vidste jeg også, det blev stærkt. Hvorfor det? Fordi når du står over for en mand, som på den ene side rummer al den smerte, som alt det forfærdelige, der skete på Utøya, fordi det er så tæt på ham, og også den styrke, når han går ud og siger ord som, at vi skal møde hadet med kærlighed, og jeg har set meget had. Det er en del af mit job at se meget had og dokumentere meget had. Når han går ud og siger, at vi skal møde det med endnu mere kærlighed, han står der er helt ro, han kigger på mig, så sker der et eller andet gnist, og det kan man mærke, når det er, ja. Du tog op 14 dage efter massakren på Utøya. Norge er stadigvæk i sorg. Beskeden er, at du kan ikke få lov til at fotografere Jens Stoltenberg. Der er ingen mulighed for det. Hvad gør du så? Så sætter mig i regnen med min... jeg skal sende hjem, jeg har deadline, ikke? Så jeg sætter mig i regnen med min laptop og sidder og redigerer med en paraply. Og jeg tror, at der er nogen i det norske statsministerium, der kunne fornemme, at det var meget vigtigt for mig og meget vigtigt for mine læsere, at vi fik ham at mærke. Så kommer de hen. Okay. 10 sekunder. Så jeg fik 5 sekunder med ham. Og hvor længe havde du ventet på det tidspunkt? Det ved jeg ikke. 14 dage siden massakren, ikke? 5 sekunder får du. Hvor mange billeder nåede du at tage? Jeg tror, jeg tog 5-6 stykker, men et godt. Hvad sagde du til ham? I virkeligheden sagde jeg ikke så meget, fordi jeg sagde, at han skulle slappe af og kigge ind i kameraet. Og jeg sagde også, at han havde været en stor inspiration for mange danskere. Og så ellers, mit job er jo ikke alle mulige fiksfakserier. Mit job er bare, han er her, mine læsere er her. De skal ramme sammen, de skal mærke hinanden. Jeg skal i virkeligheden bare holde mig lidt mere tilbage nogle gange. Et andet sted, du har rejst til, er Colombia. Hvem er det? Jamen, det er en ung knægt. Louise hedder han. Jeg har brugt meget tid med den her familie. Kort fortalt, så er der i Colombia 5 millioner internt fordrevne i en borgerkrig, der varede 50 år. Det er dramatisk, men der er næsten ingen, der giver det opmærksomhed. Der er næsten ingen, der har hørt om det. Og så har jeg brugt masse tid med den her familie. Hans egen far blev dræbt af en paramilitær gruppe, der vil stjæle hans land. Her? Ja, det er nogen, der hedder Imbera-indianerne. De bor langt inde i junglen i Colombia. Det er samme problematik, bare nogle andre mennesker. Deres land blev stjålet også af en væbnet gruppe i Colombia, og nu bor de en hel familie, 16 mennesker på få kvadratmeter i Bogotá. 12 kvadratmeter. Er de ulykkelige?
Nej. Livet har mange facetter, ikke? Men jeg synes, de fortjener et bedre liv, end at bo 16 mennesker på få kvadratmeter. Hvad gør det ved dig at tage ud de her steder og være de her steder under de her vilkår? Det er hårdt, ikke? Jeg har set mange ting, og der er mange ting, jeg ikke kan vise på billeder også. Der er mange ting, som jeg ser, som er så slemme, at der er ingen, der får noget af at kigge på de billeder. Men jeg tror stadigvæk, at jeg har det sådan her, at jeg vil hellere se nogle grimme ting og dokumentere de her ting, end at vide, at de eksisterer, og så bare ignorere det. For det synes jeg, der er alt for meget af i vores samfund. Men kan du altid vide, når du tager afsted? Kan du altid vide, hvad det vil gøre ved dig at være i de steder? Nej, det kan jeg da ikke. Men jeg tror på, at min metode er ikke at drikke en masse sprut på hotelværelset, som man nok gjorde i gamle dage. Ikke? Min metode det er at have en ro og en balance i mig selv. Fordi hvis jeg ikke kan magte min egen følelser, så kan jeg heller ikke magte andre menneskers følelser. Og det hele fidusen med mit fotografi, det er empatien. Ikke? Og så for at jeg kan mærke, at andre mennesker virkelig tager dem til mig, der skal jeg også have et overskud selv. Og det har man ikke, hvis man kun laver sådan noget her. Ikke? Så jeg laver også andre ting for avisen. Og blandt andet har du i gang i et projekt, der hedder Amazonas. Hvad går det ud på? Det er det mest fantastiske projekt, jeg nogensinde har lavet. Det er, hvad skal man sige, det er summen af det, jeg kan lige nu. Og det har været i gang i 6 år? Ja, jeg har fotograferet på det i 6 år. Jeg har rejst kryds og tværs i Amazonas i næsten alle lande. Jeg er blevet ædt op af myg. Jeg har mødt de mest fantastiske mennesker. Ja, det er alting i, du ved, det er kærlighed, det er rå poesi, det er moder jord, det er missionærer, det er indianer, det er guldgraver. Og så er det et eventyr. Og i virkeligheden en verden, der stadigvæk er, kan man sige, på kanten af civilisationen. Fuldstændig, ja. De ved, at vi er her. De ved, det er ikke så meget de ædle vilde. Det er også dem, men det er dem i clash med den moderne civilisation. På grænsen mellem dem, der kender den moderne verden, og dem, der ikke gør det endnu. Bogen om Amazonas kommer senere i år. Den kommer, går som planlagt. Inshallah, i slutningen af året. Jeg mangler bare lige 50.000 til at få den endelig trykt. Mads Nielsen, tillykke med prisen. Tak fordi du kom. Det var det, mine damer og herrer. Husk, vil du med som publikum her søndag efter søndag, gå ind på vores hjemmeside og bestil dine billetter. Det er ganske gratis. Vi ses på torsdag kl. 20 på DR2 og på søndag herovre på DR1 kl. 22.10. Tak for jer.